Pengepolitik. I Danmark er det Nationalbanken, der styrer pengepolitikken. I euroområdet er det ECB, og i USA er det Federal Reserve, eller bare Fed. Det er centralbankerne, der styrer renten og kreditmulighederne i landene. Renten den påvirker efterspørgselen og valutabevægelserne ind og ud af landet. En lav rente medfører billigere lånemuligheder. Hvis vi kigger på den samlede efterspørgsel, så ved vi jo, at den består af C plus I plus G plus nettoeksporten. Og hvis vi kigger på investeringerne, både reinvesteringer og nettoinvesteringerne, så er de afhængige af renteniveauet. Reinvesteringerne, det er jo vedligeholdelse af produktionsapparater, og nettoinvesteringerne er, når vi køber nye robotter, altså udvider vores produktionsmuligheder. Forbruget af varige forbrugsgoder, det kan være biler, hårde hvidevarer osv., er også påvirket af renten. Og det er ikke kun C'et, der bliver påvirket, det er også nettoeksporten, hvis vi for eksempel køber en motorcykel produceret i udlandet. Forbruget af dagligvarer, altså fødevarer, tøj, biografer osv., er ikke påvirket synderligt af renteniveauet. Renten påvirker også valutabevægelserne, og Danmark har aftalt en fast kurs på den danske krone og for euroen. Og hvis vi prøver at tegne det op i et udbud efterspørgselsdiagram, hvor vi har kursen på danske kroner opad og mængden udad, så kan vi se en efterspørgselskurve og en udbudskurve. Der hvor de krydser hinanden, der har vi selvfølgelig vores valutakurs. Hvis vi hæver renten, så rykker efterspørgselskurven udad, og vi får en højere valutakurs. Danmark kan således ikke selv bestemme renteniveauet. Vi er nødt til at justere i forhold til valutakursen, og ikke i forhold til efterspørgselen i samfundet. Aktuel pengepolitik. Vi kan se Nationalbankens hjemmeside. Der kan man løbende følge den aktuelle pengepolitik i Danmark. Og vi kan se, at graferne viser, at Danmark følger renteniveauet fra ECB. Det var en kort introduktion til pengepolitik. Denne video var støttet med udlodningsmidler fra Undervisningsministeriet.